Det, der har været omkring dig, Mette, det er jo også, at du i dit liv egentlig ikke rigtig har haft lov til at føle ret meget. Mm. Du har ikke haft lov at være ked af det. Du vidste ikke, hvad jeg havde ret. Nej. Og lige så snart, der dukkede tårer frem i øjnene på mig, så var det med at komme af med dem igen, for sådan kan jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan man føler det. Hvordan føler man det, hvad jeg vidste ikke. Og det var det medicin, det beroligende medicin, de hjalp med til at gøre. Men det er jo ikke godt på længere sigt. Fordi jeg skal jo lære, hvis jeg skal blive bedre, og skal jeg jo lære at føle, jeg skal jo lære, hvordan man græder, jeg skal jo lære. Og være vred. Og være vred også, ja. Og, der er jeg så åbenbart lige født. Da hun skrev min mor. Så der er ingen tvivl om, at jeg var et rigtig ønsket barn. Og det er sådan, der bliver sådan blevet ved med at sætte binder ind, men efterhånden så står der sådan mindre og mindre. Til sidst så står der slet ingenting. Hvis man bladrer i Mettes fotoalbum, ser det ud til, at Mette kommer af en helt almindelig familie. Man kan se, at Mettes forældre er glade for hinanden. Og man kan se, at de har mange kæledyr. Og at Mette er glad for sine kæledyr. Mette har en psykiatrisk diagnose. Hun bor på et psykiatrisk bosted i Brande, Midtjylland. Hvad siger du, Jens Peter? Jeg har tit mødt den der, hvis jeg skulle give min adresse til en eller anden. Kigger de sådan chokeret på mig. Bor du på Ørbæk Lund? Ja, gør jeg, det gør jeg, siger, fordi vi er lige så forskellige som alle mulige andre grupper i befolkningen. For ikke så længe siden kendte jeg ikke noget særligt til psykiatri. For mig var psykisk syg nogen, der boede i et ukendt, uforståeligt og lidt farligt land, over på den anden side. Det var før, jeg mødte Mette. Hvis folk ser noget om psykisk syge fjernsynet, så er det jo altid et tilfælde, hvor de lever i skidt op til halsen og hjemløse. Og så alle os, der egentlig er velfungerende, dem ser man ikke meget til i medierne. Alle succeshistorierne, alle de historier, hvor det lykkedes at gøre noget. Det er sådan nogen, vi skal lave. Ja, det er det nemlig. Hvor mange katte du har? 4. Og de betyder bare alt for mig, ikke, lille ven. De har haft en mega betydning. Har det stadigvæk. Og det der, det kan da ganten berolige. Mette er 43 år og uddannet sygeplejerske. Hun har været psykiatrisk patient de sidste 15 år. Diagnose: paranoid skizofreni. Behandling: voldsomt meget medicin, ca. 150 elektroschok og en førtidspension. Hun har fået at vide, at hun skal spise sin medicin og lære at leve med sin sygdom. Det er ikke farligt. Er det mig? Jeg tror, det er kameraet. Ja, ja. Han synes, det er lidt mærkeligt. Denne historie starter 4 år før. Vi er på vej til den første verdenskongres for mennesker, der hører stemmer. Jeg er inviteret med som gæst, fordi jeg laver film. Og jeg er sandt at sige ved at skide i bukserne. Jeg har fået at vide af en bekendt, der er læge, at de, der hører stemmer, er farlige, og at man ikke skal vende ryggen til. Det er her, jeg møder Mette. Mette hører stemmer. Min stemmer, de bryder sig ikke om, at jeg snakker om dem sådan i offentlig eller i et forum. Så protesterer de helt vildt, og så truer de mig med, at der skal ske min søster noget, eller at min katte bliver syge, eller forstår virkelig, at ramme mig lige der, hvor det er allermest ondt. På det tidspunkt betragtes det at høre stemmer
kun som tegn på skizofreni. De, der hører stemmer, er ensomme, voldsomt forpinte. Alle har de fået at vide, at de skal lære at leve med deres sygdom. I Holland kommer de rejsende fra hele verden, står på talerstolen, fortæller deres livshistorier, hvordan de har arbejdet med sig selv, og at de i dag har et godt liv. So today I am working. I do not take medication. I have got my life back. So it is possible. There is hope. And I know it. And I will fight. For Mette og mange andre deltagere bliver Holland et vendepunkt. Det giver mig sådan lidt håb om, at jamen, når de kan nå så langt, så kan jeg også. Så det har virkelig givet mig masser af håb. Denne film handler om, hvad der sker for Mette i løbet af 4 år, fra jeg lærer hende at kende. Det er et snit ned i Mettes verden, fortalt af mig, der kommer udefra, fordi jeg blev overrasket over den verden, jeg mødte. Her er dit honning og syg.